skrevet ned i bilen, før der var en ny mand, der rykkede og prøvede noget. Og jeg tror, at samtlige blev nævnt i Radio Tour i dag. For at være i udbrud, eller for at forsøge sig på et eller andet. Den afslutning, vi kørte, den var så nervepirrende for os inde i bilen, så vi sad derinde og fik gåse ud af varmen. Der er 10 km tilbage, der har vi 40 sekunder til førstepladsen. Det er det, vi har fået. Og jeg er sikker på, at Søren han gav den alt, hvad han kunne. Det er første gang, jeg har set Søren med savl på hale. Så det er også set. Så jeg tror, han har givet sig fuldt ud. Men I skal i hvert fald have den største ros, man overhovedet kan få for den indsats, I har gjort hernede. Og det er alle godt. Det skal I have tak for. Det har været en kanontur. Jeg håber, at I går hjem og præsterer godt på DM, og så dem af jer, der er inde, og så nok rykket op.